Thoref Jensen, den 6. juli 2012. Regnvejr. Er det et godt eller et dårligt tegn? Vejret kan have stor indflydelse på en sørejse som denne, ligesom det kan have en sælsom indvirkning på sindet. Den sidste måned har været hektisk, og jeg har ikke fået meget søvn, men det gør ikke noget, for jeg fik færdiggjort min første kajakfilm. Nu er jeg på vej til kajakhotellet for at mødes med Kai, og punktlig som han er, vil han sikkert påpege, at jeg er forsinket. For selvom vejrudsigten ikke ser lovende ud, er han også ivrig efter at få sat eventyret i gang. Og målet er at ro til Bornholm i kajak. De tunge kajakker opbygger momentum, og det ene overtag tager det næste. Bølgerne begynder at rulle, og sommerfuglene ulmer under vesten. Herfra kan alting ske. Vores første udfordring er at krydse over til Sverige og finde et sted at slå lejr. Herfra vil vi ro 120 km ned langs den svenske sydkyst til Sandhammeren. Det burde ikke tage os mere end 3-4 dage. Her kommer så turens store udfordring. At ro de 38 km over til Bornholm. På den overfart kommer vi til at krydse en af Nordeuropas travleste skibsruter, og havet omkring Bornholm er berygtet for sit voldsomme vejr og høje sø. Det er shorts på. Det er godt, jo. Jeg har jeans med. Jeg tænker ikke ligne en af de der friluftsfolk med fjeldrambuks. Nå, må jeg ikke tage det. Men du har altså North Face på, og det er meget bedre. Ja. Gråvejr. Vågnede med uro i kroppen. Jeg har nærmest også arbejdet i døgndrift den sidste måned. Udover at være instruktør, er Kai også Danmarksmester i havkajak. Han har siddet og læst teori hele morgenen. Jeg skal til instruktør 3 prøve. Praktisk prøve og 2 teoretiske. Så det skal jeg skrive lidt og læse rigtig meget op. Nå. Okay. Lækkert. Pølse. Den dufter allerede. Og vi skal passe lidt på søkort. Vi stod ellers tidligt nok op. Det ene tog det andet, og havde vi det egentlig meget godt her. Så det blev også lige til en lille formiddagslur indtil klokken 1 indtil klokken 1. Men vi har tænkt os at ro til Bornholm på et tidspunkt. Vi har jo op til 2 uger til. Ja, som vi også talte om lidt tidligere, så giver vi jo ikke stress.
Så vi regner med et gennemsnit af 3 distanceminutter, som vi kan sejle i timen. Så hvad vil det svare til sådan i længde? 6 km i timen kan vi gøre med kajakken. Gennemsnit, ikke? Groft. Så vi ligger her, så kan vi se, det er der 1 time. Så om 2 timer vil Falsterbo-kanal. Det er så 3. 4, 5 timer til Trelleborg. Så vi skal finde et eller andet lidt efter Trelleborg, sådan set, ikke? Ja. Vi regner med at få sådan en helt dagspadling der, ikke? På sådan en... 6 timer. Så. Ja. Så der er en campingplads. Så er det i hvert fald rimelig nemt med vand, og kan vi også få strøm på nogle af vores batterier og sådan noget, kan man selvfølgelig sige. Og vi har også lidt svensk campingkultur. Mm-hmm. Vi vågner med fornyet energi. Solen brænder, og vi er ivrige efter at få kajakkerne i vandet. Kursen er sat stik syd mod Falsterbo-kanalen, vores entré til Østersøen. Den matte sommerhede kulminerer med Østersøens kolde vande og danner en tyk tåge. Vi bliver opslugt af tågen og driver afsted igennem et ingenmandsland, hvor tiden står stille. Vi har passeret kanalen, men tågen vil ikke slippe sit greb, så vi må tage en beslutning. Skal vi tage den sikre rute langs den stenede kyst, eller den direkte igennem tågen, hvor skibene sejler? Vi vælger den direkte vej. Nu gælder det om at stole på navigationen og skærpe sanserne. En 190 meter lang passagerfærge med en totalvægt på 36.000 ton giver os en idé om, hvad vi har i vente, når vi skal krydse over til Bornholm. På den overfart er der ingen bøjer at holde sig til, og skibene kommer fra begge retninger. Klokken 6 når vi Dollarlivs camping, og dermed dagens sidste kraftanstrengelse. Det har stormet hele natten, og tankerne har fløjet rundt. Hvis min hjerne bare ville tage på ferie. Alt tøjet er vådt. Der er tunge skyer i horisonten. Fornemmelsen af stress vil ikke slippe sit tag.
Rock and roll. Her stinker af rådden tang. Og så er der pissekoldt. Så er det sildeburger. Det er ærgerligt, at det er ikke er en lugtometer, fordi det stinker herinde. Det er helt vildt. Og det var talt underligt, da vi var ude i de der bølger, så det var ikke så ikke, det var sjovt. Vi fik en god surf indad. Det var en sjov bølge, men resten der var over. Det var sådan lidt bekymrende, fordi jeg kunne sådan slet ikke føle glæde, eller sådan det er sjovt og sådan noget. Med bølgerne? Ja, bare sådan, det var fedt at komme i land nu, ikke? Men det var ikke sådan, ja. Har jeg virket sådan delfri, eller? Hvad er det der på? Ej, nu prøv at se det der klamme duelort, eller smitter det af på min... Ej, nu henter jeg altså lige et glas. Vejret er skiftet, og havet kalder til død. Alle de negative tanker er forsvundet. Om det er sildeburgeren, eller det er italesæt problemet, der har kureret mig, det skal jeg ikke kunne sige. Men havet broser, og det er virkelig fedt. Kan du holde trykket? Ej, jeg pisser på Edderfuglenes flugt varsler dagens ende. Det er på tide, vi finder et sted at slå lejr. Er det ikke fedt det her? Jeg har det så vildt. Den er over middag, og havet er stadig uroligt efter nattens storm. Vi er på vej over Ystads Bugt, et kryds på 29 kilometer, og dagens destination er Sandhammeren, vores sidste stop før Bornholm. Sandhammeren er en smuk kyststrækning, men bølgerne dækker over tusindvis af skibsvrag. Dybe revler og kraftig strøm har igennem århundreder gjort kysten til en af Sveriges farligste skibsruter. Dagens overfart er ikke helt uproblematisk. Vi har ikke meget vand med, og Kai har ikke fordelt vægten ordentligt i sin kajak. Så han må anstrenge sig for at holde kursen. Min kajak sejler ikke den vej, jeg har lyst til. Men det er jo kun kajakroernes skyld. Jeg sejler den vej eller den vej, men jeg vil gerne den vej. Det er sent, og vi har stadig 1,5 time igen. Vandflaskerne er for længst tømt, og vi er udmattede, og Kai han har fået hovedpine. Men vi gider ikke gå ind efter vand. Nu vil vi bare i mål.
Hey, jeg venter 3 kvarter, jeg kan skåle med dig, og så drikker du bare. Nå, undskyld, sorry. Skål. Skål. Ja, vi skal nyde. Tor, din pizza er der. Velbekomme. Virkelig lækker pizza, med? Overraskende god. Weißkohl auf Pizza. Fra Sandhammeren har vi kun 38 km over til vores mål, Bornholm. Og vinden er faktisk perfekt til en overfart. Men vi har brug for en hviledag til at restituere og reparere gear. Jeg har ikke været så sød mod min pagaj, så den er flænset her. Nu har jeg sat den op til lidt tør over hele dagen i solen. Jeg har sat tjæresnål imellem, så der kan komme luft i. Så tager vi den her ud. Nu lige her. Så mørket falder på, tager vinden til, og vores bekymringer begynder at vokse. Det er meget målvind, vi har i starten. 5-6 timer målvind. 3 timer er det godt. Det gør også, når vi skal krydse den der sejlrende der. Kommer også til at tage længere tid. Dumme er også, hvis det bare rykker lidt op, ikke? Så har vi storm. Vi er fanget på Sandhammeren. Så der er ikke andet at gøre, end at få det bedste ud af ventetiden. Det er sødt. Dejligt. Det er så 10 sekundmeter, den gule er så 12 sekundmeter. Og det er der, hvor det bliver sådan lidt alvorligt. Efter det lavtryk, der ligger dernede, driver forbi. Så det er lidt gambling-agtigt. Okay, men så bliver vi nødt. Vi går op til de der sten, og så fikser vi vejret deroppe.
Jo. Jeg vil fandme over. Det vil jeg også. Det skal nok komme til at ske. Det er sikkert og vist. Arle stener er Sveriges svar på Stonehenge. Stensætningen blev rejst i jernalderen og består af 59 kæmpe sten. Hvorfor stenene blev rejst er uvist, men stedet emmer af magi og urkraft. Hvad er det, du har lavet der, Kai? Det her er vores kajak, som bliver snittet af trivetømmer. Så Det brænder bare pissegodt. det har jeg hørt. Noget sand, og læg mærke til alt det granit der i, ligesom Bornholm. Et tør tank fra strand. Noget glasfiber. Ja. Lækkert. En mågefjer, som vi flyver med vinden, ikke? Så har jeg også de magiske sten her. Jeg tror, vi brænder en af dem. Er der noget, du vil sige, Kai? Jeg håber, det virker. Jeg nok komme over til den ø. Ja, det glæder jeg mig til. Ja, Det er den til for første gang her i dag. Se, Kai. Det virker. – 38 kilometer ude i det ulmende grå hav ligger Bornholm. Lavtryk har raset om øen i 6 lange dage, men nu ser det endelig ud til, at vejrguderne forbarmer sig over os for en kort stund. Så klokken 5 om morgenen, og vi skal bare søge at pakke, så stedet til vinden er ret god. Og det bliver ved med at være indtil klokken 16, så bliver det bare hæftigt. Så pakkes. Klar i hovedet. Ja, det synes jeg. Hvad med dig? Max. Sov du godt i nat? Nej. Brugt lang tid at falde i søvn. Drømt om store bølger og søleoparder. Kai har jo sådan en fobi for søleoparder, lige siden han så sådan et National Geographic-program fra Antarktis med sådan nogle store, onde søleoparder. Så Thor miner helt til, at jeg skal drille mig med det. Vi skal jo bare pakke det sidste, og så ringer jeg til de forskellige redningstjenester. Ja. Og informerer dem. Og så gør vi det på det gode danske mål. Råbe pik-skred. Den er 7. 5 over 7. Og rollen ligger lidt vej. 24 grader. Det er perfekt. Så 8 kilometer. Det er vi der.
så padlede i 2 timer, og det har blæst lidt op. Vi så Bornholm for en halv time siden. Så det var meget fedt. Ved man, sådan, der er et eller andet derude i horisonten. Stor tankske. Herude er der også. Der er lidt trafik. Det er faktisk det, jeg er mest bange for, det er de der store skibe. Jeg er ikke mest bange for hajer, søleoparder. Lad os fortsætte, ellers kan det planlægge angreb. Vejret er perfekt, og bølgerne nogenlunde regelmæssige. Men vi skal nu til at krydse en af Nordeuropas travleste skibsruter. Der er ingen bøjer, så vi har sat et GPS-punkt på hver side af motorvejen. Og vi kan krydse den på 1,5 time, hvis vi ror til. Kommet lidt mere vind nu. Men det er kun godt, fordi vi rider afsted på bølgerne. Der er lige 3 store skibe, der er ved at passere os nu. Vinden skulle tage lidt til her senere på dagen. Så det bliver også meget interessant at se, så vi har lidt travlt for ligesom at nå ind til land, inden det bliver alt for hæftigt. Tankskibene kommer med høj fart, og vibrationerne fra deres store skibsmotorer forplanter sig i kajakkerne. Så vi må time vores roning med deres kurs. Efter 1,5 times intens roning har vi endelig krydset skibsruten. Vinden tager til, og bølgerne bygger op, jo tættere vi kommer på land. Vi har sat kursen på Hasle, men vinden skifter og skubber os op langs kysten, så vi ændrer plan og sigter mod Vang Havn. Havet bliver voldsommere, og vi er ivrige efter at nå i land. Vi ror tættere på kysten for at se de alger og måger, der dykker. Klipperne skaber nogle voldsomme refleksbølger. Silhuettet af Hammershus borgruiner tegner sig mod den grå himmel. Skyerne åbner sig, som vi nærmer os Vang Havn. Efter 7 timer på havet er vi fremme. Vi har nået Bornholm. Det er fantastisk endelig at være på land. Og den første Bornholmer, vi møder, er Hans Jørgen, der ejer byens butik Biksen. Han giver os straks lov til at telte i havnen. Det var det godt. Det skulle tage os 12 dage at ro de 165 km til Bornholm. Det er dobbelt af, hvad vi regnede med. Men nu er vi her endelig. Solen skinner, og alle bekymringer er borte. Og det her må være en passende slutning på et eventyr, der begyndte en grå regnvejrsmorgen i København. Tror, den har vi fortjent. Det synes jeg bestemt, vi har.
Og jeg kan skylle den ud deroppe. Juhu! Plet skuld. Skål! Dejlig kage.